Patienternes sikkerhed står på spil, og det koster hvert år samfundet millioner af kroner, når læger og sygeplejersker farer ind ud af landets hospitaler på korte kontrakter. Velkommen til Rolapa. Fastansat personale har afgørende betydning for behandlingen af borgerne, men mere end halvdelen af landets læger er ansat på korte kontrakter ned til 14 dages varighed. Nu kan jeg byde velkommen til aftenens første gæster. Nikolaj Hardenberg Larsen, medlem af Grønlands Lægekredsforening. Olga P. Bertelsen fra Grønlands Sygeplejerskeorganisation. Men lad mig begynde over hos dig, Esegias Terkelsen. Du er formand for Foreningen for Sindslidende og deres pårørende. Hvad betyder den store udskiftning af personalet i sundhedssektoren for dine medlemmer? Ofte betyder det, at mange patienter føler sig utrygge, hver gang der er en læge rejser hjem, og der kommer en ny. Og så skal man i disse tilfælde begynde at forklare sin sygdom helt forfra. Og det sker mange gange i nogle perioder. Og der føler man sig afmagt. Man føler sig, at man ikke forklarer sig tilstrækkeligt hver gang. Og man bliver også usikker på sig selv, om man nu igen har forklaret sig godt nok det næste gang. Og det skaber stort utryghed hos patienter og de pårørende. Du er selv pårørende til en psykisk syg. Hvordan har du oplevet udskiftning af personale? Når man nu tænker på medicineringen, tænker man jo nogle gange på, om de ændringer, der sker ved medicinen, ved konsultationen, måske kan hænge sammen med, at en læge har en skøn, der er forskellig fra den tidligere læge. Og i det tilfælde kan man jo tænke sig, at jeg har ikke en helt konkret eksempel, men vi føler det jo sådan, at hver gang der kommer en ny læge, og konsultationen også medfører et skøn, der er det også spillerum for, at medicinen ændrer sig også i det tilfælde, selvom det også afhænger selvfølgelig af tilstanden til det psykisk syge. Men mange gange tænker man jo, at de ændringer, der sker med medicinering, også kan hænge sammen med, at der ikke er nogen stabilitet, der ikke er nogen kontinuitet i de ansættelser, der er ved sygehusvæsenet. Og hvad gør det så ved dig som pårørende, når man oplever de her skift? Altså, man føler sig afmagt, man bliver usikker i de lange løb, hver gang man er ved læge. Det er ikke en kritik af de enkelte læger, men det er en mere kritik af hvad skal man sige, systemet og hele den proces, der sker ved sundhedsvæsenet, at de mange udskiftninger medfører mange gange ændrede vilkår, ændrede tilstande hos de enkelte patienter. Nikolaj Hardenberg Larsen, der skal jo ikke herske tvivl om, at sundhedsvæsenet er rigtig glade for de mange vikarer, som gør et stort stykke arbejde her i Grønland. Men kan du forstå den bekymring, som Esegias lægger for dagen her som pårørende? Ja, bestemt. Og det er da også noget af det, vi genkender, som bliver fortalt her. Som du siger, så er det godt, at vi får nogle vikarierende læger heroppe, for at vores sundhedssystem kan hænge sammen. Dem er vi dybt afhængige af, så dem har vi brug for, og vi har brug for dem fortsat i en lang periode nu her. Jeg tror, det er vigtigt at forstå noget omkring læger for at få et grundlag til at forstå, hvad det er for nogle situationer, som også bliver beskrevet her. Jeg møder tit som læge, at en patient i en given situation, ved du ikke det? Du er jo læge, og så er det forventet, at jeg ved alt om lægevidenskaben. Når man som læge bliver uddannet efter sine 6 år på universitetet, så har man så en titel, der hedder, man er Master of Medicine. Derefter skal man ud og kan man sige, arbejde under nogle beskyttede vilkår. Det vil sige, at man kommer ud i det, der hedder klinisk basisuddannelse i dag, noget der tidligere blev kaldt turnus, hvor man så har en periode, hvor man arbejder under nogle specielle vilkår. Når man har gennemført det, så er man autoriseret til selvstændig virke, og så kan man gå ud og søge stillinger rundt omkring. Når man så skal blive speciallæge, så søger man en introduktionsstilling i det pågældende speciale. Når man har gennemført det, så kan man så få en hoveduddannelse, når man søger den.
Og det vil sige, at man så specialiserer sig inden for et givet speciale, som man så har sit virke i mange år frem. Nogle af de læger, som bliver beskrevet, der kommer, de er nogen, som har haft et virke i et speciale, som måske ligger langt fra det psykiatriske felt, men alligevel kommer op og skal fungere som psykiatriske læger i et speciale, de altså ikke har haft kontakt med i mange år. Godt. Lad os vende mere tilbage til det senere. Naalakkersuisoq for Sundhed, Doris Jacobsen, var inviteret her til debatten i aften, men har valgt ikke at deltage. Hun har dog givet interview forud for programmet, og lad os lige høre her, hvad hun siger til kritikken. Selvfølgelig skal patientsikkerheden være i top, men jeg ved, og jeg er ked af, at jeg nogle gange har hørt, at mange mennesker oplever at skulle til lægen flere gange, før de får hjælp. Og desværre, så bliver opfølgning af patienterne måske begrænset på grund af de skiftende læger. Nikolaj Hardenberg Larsen, vi hører her, at Doris Jacobsen fortæller, at patientsikkerheden skal være i top. Hvis du ser ud fra et lægefagligt synspunkt, hvad er det så, det betyder for patienterne, når der er en stor udskiftning af lægerne, som behandler vedkommende? Jamen, det betyder, at de læger, som kommer op på korte ansættelser, når de kommer op, så skal de sætte sig ind i en hel masse ting for at kunne fungere og rent faktisk udøve deres lægefaglighed. Og det er noget, der kræver meget tid og energi at finde ud af, hvordan løser man opgaven, hvad er det for et journalsystem, hvad er det for et computersystem, hvordan får jeg set patientens historik, hvordan får jeg brugt de ressourcer, der er det pågældende sted rigtigt. Og det fylder enormt meget. Så tiden den går, og man, som jeg sagde før, skulle nogle gange arbejde med nogle kompetencer, som ligger meget fjernt for en, som ligger meget tidligt i ens karriere, man ikke har brugt i rigtig mange år. Hvis den tidligere læge ikke har ført journal på en måde, sådan så man får et klart blik i, hvad er det, der er patientens historie, hvis man ikke kan finde notatet frem, fordi man ikke kan manøvrere rundt i systemet, når man er der kortvarigt, så giver det nogle udfordringer, som man selvfølgelig skal prøve at løse, men det giver måske mindre tid til at snakke med den pågældende patient, og det giver en ændret kontinuitet, hvor man nogle gange må, at lægen føler sig tryg ved, jamen så må jeg lige starte lidt forfra og høre, hvad det handler om. Og de her arbejdsgange, som så bliver forsinket eller kompliceret, eller informationer, der falder væk, hvad betyder det så for patienterne? Ja, det kan jo betyde, at det bliver unødigt forlænget. Det kan være, at de føler sig tabt og ikke mødt eller forstået, at de giver op, at man møder unødigt meget modstand. Det kan også være, at de kompetencer, der ligger så fjernt for en given læge, at man måske ikke finder frem til det rigtige, der er for patienten. Og hvor alvorligt kan det i værste fald blive? Det er svært at sige. Man kan sige, at i et system, hvor der er de her udskiftninger, og der er måske sproglige og kulturelle barrierer, og så er der en øget risiko for, at der kommer mistolkninger eller fejlvurderinger eller lignende. Så det kan have en betydning. Så det jeg hører, altså det kan have alvorlige konsekvenser, hvis der sker de her fejl? Måske. Olga Bertelsen, hvad fortæller patienterne til dine kollegaer og medlemmer om den her udskiftning i personalet? Det vi hører i forbindelse med den der udskiftning af personale, det er jo, som også er blevet nævnt her, det er patientsikkerheden, den daler, kvaliteten af plejen, den daler, det bliver svært for patienter og pårørende at komme i forbindelse med at have en ordentlig kommunikation og snak med personale, som de føler sig tryg ved. Hvordan rimer de her ting med din opfattelse af tingene, Ezekias Terkelsen? Den situationsbeskrivelse, vi hører nu, er det jo noget, som vi ofte oplever ved konsultation og ved berøring af sundhedsvæsenet. Og vi føler jo sådan, at vi mister kontrollen over sygdommen. Vi mister kontrollen over sygdomsforløbet, historikken. Og man ligesom står en tomrum og afmagt på grund af alt det her udskiftninger, fordi man hver gang skal forklare sig over for en læge, over for sundhedsvæsenet. Så det er en situation, jeg godt kan genkende.
Olga Bertelsen, kan du prøve at uddybe nærmere helt konkret, hvad er det, der sker? Hvad er problemet, når kolleger hele tiden skiftes på en afdeling? Altså det er jo, at en fast personale bliver i mange tilfælde i lang tid den personale, som hele tiden skal oplære en ny personale, der kommer og går. Det giver jo de faste sygeplejersker eller den faste personale for den sags skyld i hele sundhedsvæsenet, skal man kalde den? Måske noget stress, fordi de belaster en sygeplejerske for eksempel, som har en følelse af, at de arbejder, som sygeplejersken er blevet pålagt, den kan hun ikke udføre på den måde, som hun eller han som sygeplejerske gerne vil have færdiggjort. Og det belaster de personale, som kommer ud fra de der situationer, og de kan i mange tilfælde måske gå hen og give stress hos personale. Hvis vi prøver at holde perspektivet fra patienterne, hvad er det så, det betyder, når at, du bruger de her faglige termer omkring, at man ikke kan udføre sit arbejde? Hvad er det, det betyder for patienterne? Altså for patienterne betyder det jo, at man mister tilliden, eller man mister kontakten til sundhedsvæsenet, som det også er blevet nævnt her. Og det kan jo betyde, at den sygdom eller den scene, som en patient har haft længe, bliver længere og længere om at blive undersøgt eller blive diagnostiseret. Og det betyder jo, at for måske på længere sigt kan gå hen og give noget fysisk eller psykisk belastning for patienten. Nikolaj Hardenberg Larsen, hvad betyder det for lægernes arbejde, når det omkringgivende personale udskiftes? Det betyder, at der er nogle øgede udfordringer i forhold til at få et samarbejde til at fungere, hvis man skal bruge meget af sin energi på hele tiden at løse lavpraktiske ting. Det gælder sådan set begge veje, både med sygeplejersker og med læger, at hvis man hele tiden bruger sin energi på de basale ting, jamen så når man ikke så langt i processen, som man måske kunne ønske sig. Kan du fortælle, hvad er det for nogle basale ting, I står i derude, når det er sådan, at personalet skiftes ud? Jamen altså, det kan være alt fra sproglige ting til nogle af de kompetencer, vi snakkede om før. Det kan være, at man kommer fra en kultur i et tidligere arbejdsmiljø uden for Grønland, hvor man simpelthen, det er sådan, man gør, og man er ikke opmærksom på, at nu er man et andet sted, og man tager ting for givet, og så skal tingene afstemmes, så det skal man bruge noget energi på. Det kan give nogle gnidninger eller nogle konflikter, man måske skal rette ud. Det grønlandske personale skal også i stor udstrækning tage imod en masse velmenende gode råd, som måske kommer ud på en ikke altid heldig måde, som de skal rumme og håndtere fra det danske personale, som kommer op, som ser nogle ting, som falder dem i øjnene. Ezekias Terkelsen, er der nogle udfordringer i det her med, at der kommer noget personale, som måske ikke kender til forholdene her i Grønland? Ja, selvfølgelig. Betyder det meget på tilliden og på kendskabet fra patientens side. Altså, tilliden betyder meget i forhold mellem patient og læge. Og jeg kender jo også flere patienter med psykisk sygdomme, der ikke vil henvende sig til sundhedsvæsenet. Måske på grund af, at de har haft dårlig erfaring, måske på grund af, at de har mistet tilliden. Og i nogle tilfælde kan de jo dreje sig om et person med svære psykiske sygdomme, som kan være meget stor belastning for familien, for de nærmeste. Og i det her tilfælde, som jeg kender til gennem årene, der har jeg håbet, at patienten kunne have gået til lægen uden alt for meget kamp, uden alt for meget ballade, uden politi, sådan at de kan ligesom mødes med en læge og sygeplejersker, og hvem det nu det er, med den tillid, der er nødvendig for, at patienten kan få en helbredelse.
Lige en sidste ting, Ezekias Terkelsen. Hvad skal dit gode råd være til sundhedsvæsenet, eller din opfordring være til sundhedsvæsenet her? Altså, vi har jo snakket meget om det her forhold efterhånden i mange år. Og jeg har så hver gang givet efterhånden den standardsvar, at vi må have flere uddannede læger heroppe. Men det er jo en langsigtet projekt. Og jeg har ikke nogen løsninger på de konkrete tilfælde, fordi tingene er komplicerede. Og når det drejer sig om komplicerede ting, så kan det jo godt tage mange år at løse problemerne. Tak til dig, Ezekias Terkelsen. Nu skal vi diskutere, hvad samfundet kan gøre for, at flere læger og sygeplejersker bliver her i landet. Lad os først høre fra en læge, der tidligere var fastansat og boede her i landet, men som nu kommer tilbage som vikar. Det skal da i hvert fald graderes, som det er noget, hun har haft. Hvordan kan man forestille sig at komme... Nakorsat amerlanerusmunutsinni kaamatusulistiilissangutsigit taavasulias assingingittu annertupput akissarsianiinnaangilak kisianniarma atungarissaat meeraasa atuarfeqarnerat meeqeriveqarnerat ilinniaqqinnissamin periarfissaat. At folk har problemer med... Anne Vester qaamatini pingasuni napparsimmavissuarmi peruluttut immikkoortortaqarfianni paarlattaavoq. For os er det familiemæssigt også det specielle. Ilaquttagu pillugit aammalu tanmarkimi immikkut ilisamasaqarfigalugu atorfika pillugu uterpugut. Immikkut ilisamasaqarfiga qimaqqaruussinnarlugu utersinnaanginnama naatsorsuutigalugulu suli pikkorinnerpaat ilaaniissallunga. Aammalinnakorsat paarlatsit aalaringersimasumik atorfinitsinneqarsinnaanerat nakorsaanerup paarlattaata erseqqissarpaa. Den her snak om vikarer i Grønland, jeg ser det som et... Galaallinunaanni paarlattaasunik atorfinitsitsivissinaanissa periarfissaasoraara suliartortut maaniinnermini paasitissavaat maani aamma naiuaqarsinnaallutik paarlatsit atorfinitsivinneqarsinnaanerat suliniutaasinnaaгаluarpoq. Så skal jeg byde velkommen til dig, Rudolf Heilmann, HR-chef i Styrelsen for Sundhed og Forebyggelse. Ifølge en rundringning, som vi har lavet på KNR til regionernes ledelse, så er hele 31 af 52 lægestillinger besat af vikarer. Hvordan vil du umiddelbart betegne den situation? Altså, det er selvfølgelig situationen med lægevikarer, der er ansat på kortere og længere vikariat, der er selvfølgelig ikke tilfredsstillende på ingen måde. Men det er desværre et vilkår, vi arbejder med i sundhedsvæsenet. Og som sådan, der har det desværre været sådan i mange år. Og jeg tror ikke, desværre der er nogle nemme løsninger til at løse problemer på den måde. Altså tværtimod kan specialisering i lægefaget måske gøre, at vi får svært ved at fastansætte flere læger fremover. En af de ting, som vi lige hørte Anne Vester efterspørge, det er, at man i højere grad rekrutterer vikarer, eller arbejder på at rekruttere de vikarer, som er i landet i forvejen, til faste stillinger, eller til at blive her længere tid. Hvad siger du til det? Jamen, vi arbejder jo hele tiden på at tiltrække og rekruttere sundhedsfagligt personale, heriblandt vikarer, så det er jo, om man målrettet arbejder mere på at få fastholdt de vikarer, der kommer til landet, er ikke det eneste, vi arbejder på, når vi skal prøve at rekruttere og fastholde tiltræk sundhedsfagligt personale. Men det er et af de parametre, som vi også arbejder på. Og vi arbejder blandt andet også med rotationsordninger, hvor vi laver aftaler med bestemte danske sygehuse og afdelinger, for at have noget kontinuitet i forhold til de vikarer, som kommer herop. Og det er også på nogle punkter hjulpet, men det giver stadigvæk lidt udfordringer på andre områder. Nikolaj Hardenberg Larsen, kan du fortælle noget nærmere om, hvad er det, der får dine kollegaer til i høj grad at foretrække korte kontrakter her i Grønland? Jamen altså med udgangspunkt i det indslag fra Anne Vester, så giver det jo god genklang hos mig. Det er også det, vi oplever, når vi som kollegaer til vikarer, som er her også i lidt længere periode, kommer. hvad er det for nogle ting, de kommer med som problemstillinger ved at være her?
Og der må man nok i højere grad tænke på, at man skal rekruttere en hel familie. De mennesker, som kommer op i dag, de har altså andre behov end deres ren arbejdsmæssige, når de kommer herop. Deres børn skal også fungere, deres partner skal også fungere. Der skal være nogle boligforhold, som lever op til de behov, de har, og som gør, at de kan have et komfortabelt liv, hvor de kan fokusere deres energi på at fungere godt som familie og være produktive i det arbejde, de er her for at lave. Olga P. Bertelsen, hvad vurderer du? Kan du ikke genkende til nogle af de her ting, men hvad skal der til for sygeplejerskernes vedkommende? Jeg kan godt kende det her, og dem snakker vi også om i vores organisation. Altså det hænger sammen, det hele. Altså om det er sygeplejersker, om det er læger eller om andre faggrupper inden for sundhedsvæsenet, så er den her problemstilling gældende for alle. Vi har svært ved at rekruttere andre end læger og sygeplejersker. Og hvis det er, at vi skal løse det her problem, så har vi, som vi så i indslaget, være meget bedre til at skaffe for eksempel børneinstitutioner. Vi skal være bedre til at få børnene og hele familien for den sags skyld integrere i samfundet, så de føler, at her kan jeg godt være. Det betyder rigtig meget. Den kunne jeg godt lige tænke mig med det samme og sende videre til dig, Rudolf Heilmann. Det er nøglepersoner for sundhedsvæsenet, det drejer sig om. Kan vi gøre de her ting lidt bedre, sådan at folk føler sig mere velkomne? Altså umiddelbart, så gør vi som arbejdsgiver selvfølgelig også meget på at få folk til at føle sig velkomne og har fokus på det gode arbejdsliv og et godt arbejdsmiljø. Og blandt andet hertil, jamen, så er det også de samfundsmæssige vilkår, der er i ansættelsen. Det vil sige gode boligforhold, gode skoleforhold, hvis man har skolesøgende børn, og velfungerende børneinstitutioner. Det vil sige, det er også noget, som vi har meget fokus på. Men det er jo dog nogle ting, som er uden for sundhedsvæsenets regi, da det ikke er vores ressortområde som sådan. Men det er også noget, som vi prøver, så vidt muligt, at få i talesæt, når vi kører de der informationsmøder i Danmark, er på rekrutteringsmesser eller andre faglige messer, hvor vi prøver at fortælle lidt om, at der er de her udfordringer, men vi kan være behjælpelige med nogle ting. Ja, hvad siger du, Olga? Jeg vil gerne sige fra organisationens side, at vi har et samarbejde. Vi har et godt samarbejde med sundhedsledelsen. Vi holder møder sammen, og det er lige præcis for, at vi vil gerne være med til, at vi rekrutterer folk, som har som skal have de der vilkår i orden. Og det kan vi kun nå ved at vi snakker sammen, at vi er enige om, hvad er det for nogle vilkår, vores medlemmer gerne vil have, og hvordan kan vi gøre det bedre forskellige steder. Og jeg vil også gerne sige, at sygeplejerskerne er jo utrolig glade for, at der er så mange mennesker, som interesserer sig for at komme herop og gøre et stykke arbejde, som vi er nødt til at have nogen til at komme og hjælpe os med. Men for at vi skal blive en meget bedre sundhedsvæsen, så har vi brug for, at der er nogle forhold, der er noget lønmæssigt forhold, der er nogle vilkårsmæssigt inden for arbejdsområdet, der er nødvendigt der er nødvendigt, at vi får ordnet. En replik for dig, Nikolaj Hardenberg Larsen. Der er fokus på området. Er det nok? Jeg tror, at som Rudolf siger, man har nogle arbejdsredskaber, man har nogle muligheder inden for selve sundhedsledelsen og sundhedsvæsenet her, men problemet strækker sig ud over det. Der skal formentlig nogle aftaler på bordet, der gør, at man får adgang til nogle institutionspladser, at man sikrer nogle pladser i nogle skoleforhold, som man kan bruge helt konkret, når man skal tiltrække, at vi kan tilbyde det her, og så have et produkt klar, som lugter af, at det her, det er altså rart, det bliver en god oplevelse. Det her, det er noget, vi godt kunne tænke os. Vores kolleger, som kommer op, som ikke ved, hvordan de skal bo, og måske i en periode bliver kørt lidt rundt i nogle forskellige boliger, som de ikke kan fungere i. En partner, der ikke kan finde job, nogle børn, som ikke kan finde institutionspladser, som mangler arbejdspladser eller legekammerater og sådan noget. Jamen så begynder tingene efter et stykke tid at smuldre, og hvis partneren er
I den arbejdsfunktion, vi tilbyder, der er nogle pressede arbejdsvilkår, hvor man er på vagt meget ofte, og derfor har meget lidt overskud til at være med sin familie, eller have det, som vi betegner som det gode leveliv på Grønland, og have nogle af de kvaliteter i fokus, som vi gerne vil have, folk gerne skulle påskynde ved at være her. Jamen så falder tingene fra hinanden, og så ser man altså ikke sit liv fungere, og så tager man hjem. Ja, tak til dig. Lige en sidste replik, Rudolf Heilmann. Kan det virkelig passe, at det er så svært at tage telefonen op hos jer, og så ringe ned på boligselskabet, og så få styr på de her ting, når vi siger, at der kommer en læge her, vi har betalt rigtig meget for, at personen kommer til Grønland, vi har brug for, nu skal boliger altså fungere. Kan det slet ikke lade sig gøre? Skal vi have blandet hele regeringen ind i det, før det kan lade sig gøre? Jamen, du kan tro, at vi prøver at få ordnet de forhold, hvor vi har indflydelse på. Så det er jo ikke fordi, vi ligger på den lade side og ikke gør noget. Altså, generelt så gør vi meget for at få tingene til at hænge sammen, og vi prøver også så vidt muligt på de områder, hvor vi kan gøre vores indflydelse og gøre noget ved tingene. Tak. Nikolaj Hardenberg og Olga Bertelsen, jeres organisationer har peget på, at det en højere løn er en nødvendighed for at være i konkurrence. Lad os lige høre, hvad naalakkersuisoq Doris Jakobsen har at sige om lønvilkårene for læger og sygeplejersker. Jeg mener, at vi ikke skal fokusere kun på lønnen. Der er også andre vilkår, som skal vurderes, såsom de familiemæssige, fritidsaktiviteter og efteruddannelsesmuligheder. Efteruddannelse her i landet og andre vilkår bør også vurderes. Rudolf Heilmann, Styrelsen for Sundhed og Forebyggelse, I fungerer som rådgiver for Finansdepartementet, når det er sådan, der skal forhandles overenskomster. Hvorfor tilbyder I ikke bare læger og sygeplejersker noget mere i løn, så de bliver mere attraktive i stillingerne? Altså generelt lønforhandling hører under, som du selv er inde på, overenskomstparterne. Og der er det jo i det her tilfælde Grønlands Selvstyre og foreningen af yngre læger for Grønland. Det vil sige, at vi er selvfølgelig med til at give input i forhold til de forhandlinger, der kører, men de egentlige forhandlende parter er, som sagt, Selvstyret og foreninger af yngre læger. Og der kan jeg sige, at løn kan være en faktor for noget, men det er ikke den ene faktor, som vi selv har været inde på. Jamen, der er også mange andre ting, som spiller ind, når det er, at vi skal rekruttere en læge. Jamen, der skal være gode boligforhold, der skal være et fungerende apparat rundt omkring. Men løn kan selvfølgelig være en faktor. Nikolaj Hardenberg Larsen, den grønlandske økonomi er hårdt presset. Altså, kan du sige, hvor pengene de skal komme fra, hvis man skal give lægerne noget mere løn? Nej, det har jeg ikke rigtig forstand på, hvor de skal komme fra, men altså, jeg kan jo sige, at det, der bliver bragt ind her, hvordan vi skal rekruttere, det vi betegner som et spændende liv og nogle faglige udfordringer og noget, der er sjovt. Altså, der har vi enormt nemt ved at tiltrække yngre læger, som kommer op i en begrænset periode. Når de skal ned og uddanne sig som speciallæger, så tager de typisk til Danmark. Når de er her som led i deres specielle uddannelse, vi oplever mange, når de har børn, der skal i skole eller har været i skole en periode, så vælger de at tage til Danmark. Løn er en væsentlig faktor, som man bliver nødt til at kigge på. Hvad kan man gøre med den? Hvor pengene skal komme fra, det har jeg ikke noget bud på lige nu her. Man kan i hvert fald sige, at som systemet kører nu med at have en stor del af vikarer, som kommer her i korte perioder, den løn, de får, den tager de hovedsageligt med sig til Danmark. Så det er altså ikke penge, der bliver i samfundet. Det er ikke nogen, der investerer deres person eller deres økonomi i Grønland i væsentlig grad. Så de penge ryger ud. Nogle af de læger, der kommer op med de kompetencer, de har, og den måde, de er vant til at arbejde på i andre systemer, giver også nogle udfordringer i forhold til, hvor meget patienter henviser de til de specialer, som skal rundt og se dem, som man måske skal transportere til Nuuk for at blive set på en specialafdeling, og hvor mange evakueringer bliver der foretaget. Det er også noget, der bonger i kassen, kan man sige, som er udgifter, som det ser ud nu her. Olga P. Bertelsen, hvorfor skal sygeplejerskerne have mere i løn? Fordi at sygeplejerskestillinger eller sygeplejeropgaver er en samfundsopgave, som betyder rigtig meget for samfundet, men også fordi, at vi på den måde kan tiltrække flere inden for faget, og på den måde også kan tiltrække vikarer stadigvæk, som vi vil have brug for. Vi kan tiltrække, at der er flere og flere, som vil ansættes i faste stillinger.
Nu hænger det jo sådan sammen i dag, at sygeplejersker, der arbejder i Danmark eller andre nordiske lande, de har meget mere løn end sygeplejersker her i Grønland. Så de vælger jo at ikke fastansættes, fordi de kan få en højere løn. Samt at der er nogle andre forhold, der selvfølgelig spiller ind, og jeg er enig med, at det ikke kun er løn, der spiller ind. Altså pension for eksempel, de spiller også en stor rolle for, hvor man vil ansættes henne. Børnepasning, skoler, fritid og alt det der, som har været nævnt her, de spiller en stor rolle for, hvor det er, man vil ansættes henne. Tusind tak til jer, Olga P. Bertelsen og Rudolf Heilmann. Nu skal vi høre, hvad politikerne vil gøre ved problemerne. Men inden de får lov til at komme med deres bud på løsningerne, skal vi høre, hvad det betød for 30-årige Oline M. Gabrielsen fra Narsaq, at der har været mange skiftende læger. Oline M. Gabrielsen, allatullinnakorsiartarpoq. Allanillinnakorsiarnerusarami misilitteaqarnerulluinnarpoq. Innuuninimi tamangayaat nakorsiartuartarsimavoq. Okay, 23. Sullinneqangilang taamoqaanarsinnaavunga. Naamagisimaangilanga массакким кистраавилиивунга аяртивиссулерлинга сулиаринеқассанагалу нунатсиннинакорсат аффаатсиннерлугит пиффиссами сивигитсуми paarlatsitut аторфеқартарпут накорсаллу paarlaannerини paasissutissat pingaaruteqarluinnartut аннаанеқартарнерат улиинап мисигисақарфииллуареерпаа анниарлуинналераангам орналлартарпу арлалиссуариарлуними сиффиссамини саанерминик нугуллариартортоқартоқ накорсамут нутаамут нассуиаасариақартарсимавоқ накорсат пиффиссами сивигитсуми аторфиллит paarlakaannerat инуунермик налеқарсиннааниссаа илимагингиккалуарлугу таамааттоқ накорсат аалаангерсимасумик аторфиллит накорсиартунут пингаарутеқарлуиннартуусут нунатсинни накорсаанеруп ерсеққиссарпаа. Jamen, det betyder noget. Det betyder наппарсимасут пеққиссарнеқарниссаанут пингаарутеқарпут аама накорсиартут налорнингинниссаанут пингаарутеқарпут сулиат налунангиккалуарпут кисианнили сулиат арринерусумик ингерлаппут. Tilly Martinussen, formand for Sundhedsudvalget fra Demokraterne. Manglen på fastansatte læger her i landet handler om udbud og efterspørgsel. Er du villig til at finde midlerne til at give flere penge, så vi kan tiltrække nogle flere faste læger? Hvis det kan være med til at løse problemet, synes jeg sagtens, at vi kan forsøge på at finde nogle flere penge, men vi er jo presset på vores økonomi i disse år. Jeg hører til gengæld også repræsentanten for lægerne fortælle, at der er mange andre forhold, som vi også kan sætte ind på, for at sikre, at vi ikke har lige så store rekrutteringsvanskeligheder i forhold til læger, som vi har nu. Enrique Kielsen fra Siumut. Hvad er jeres bud på løsningen på det her problem? Først og fremmest vil jeg sige, at vi skal ikke sætte spil på patientsikkerheden her i Grønland. Men det vilkår, som lægene har nu til dag, så det skal vi skal blive bedre til at sætte bedre tilbud til dem. Men som Tilly siger, vi er presset på økonomien. Men der er også pres på efterspørgsel fra Norden af. Der bliver større og større efterspørgsel fra Norden for lægerne. Vi har brug for generalister, især hjemme her i Grønland, som kan varetage patienter. Det er jo langt flere siden årtierne før, at man specialiserede sig til noget. Men bedre vilkår, ikke kun løn, men bedre vilkår til at udvikle sine kompetencer inden for sundhedsvæsenet og andre ting, som spiller ind her. Agathe Fontane fra Inuit Ataqatigiit. Hvad er jeres bud? Vi hører her
der er øget specialisering blandt lægerne. Norden konkurrerer også omkring dem. De mangler dem også. De betaler en højere løn. Hvad er jeres bud på en løsning? Altså, vi synes, vi skal erkende, at vi er konkurrence med de nordiske landes læger. Og det er vi nødt til at se på lønnen. Og vi er godt klar over, at hvis vi giver bedre løn, end vi gør, så får vi dem ikke. Det kan vi lige så godt indrømme. Og så jeg synes i hvert fald, jeg hører de sidste aftaler, der er indgået, man råber ikke hurra. Man er ikke særligt tilfreds med selve aftalen, og der er flere ting, der spiller ind også. Altså lønnen skal kunne konkurrere med de andre lande, også pension, som blev nævnt. Det skal også kunne være med til aftalerne. Så selvom man siger, at lønnen ikke er det vigtigste, men det er det væsentligste, en af det vigtigste. Altså så kan man ud over lønnen, så snakker vi om børnepasning, skole og fritidsinteresser og antal af vagter, og lønnen er meget væsentlig. Men hvor skal pengene komme fra? Altså vi bruger jo mange penge på vikarer. Det giver mere sundhed. Vi får mere sundhed for pengene, i stedet for at udbetale løn til en vikar, og så give højere løn til lægerne og de andre. Hvad siger du, Per Rosing Pedersen fra Parti Danmark? Jeg er fuldstændig enig. Altså, jeg synes, den her situation, den her status quo, vi har her med hensyn til lægemangel og sygeplejemangel, er så alvorlig, at vi bliver nødt til at tænke os ud af boksen. Vi bliver nødt til at høre på nogen, alle sammen arbejder sammen på at få et løsning på det her. Ikke her til næste år eller et eller andet. Altså, vi bliver nødt til at sætte os sammen, og jeg foreslog her under den grønlandske debat, at vi burde her i den her gruppe sætte os ned og så tale med sygeplejerforeningen og lægeforeningen omkring, hvordan og hvorledes, og lave et eller andet letter of intent, om det er lønnen eller om det er nogle andre forhold. Altså, immer væk taler om godt og vel 50 nominerede stillinger, og det ud af dem er der 20-30, vi mangler her i Grønland, hvor der er vikarer på. Vikarer er jo enormt dyr løsning. Det er faktisk dyrere, end hvis vi arbejder på at få nogle stabile, faste stillinger. En vikar koster måske dobbelt så meget som en fast læge. Udover det er der omkostninger i evakueringer, som gør, altså en vikar, når en vikar kommer til en by som i Tlårdomme for eksempel, ikke? Han eller hun sender flere evakueringer til Nuuk, end en fast læge vil have gjort. Så der er en masse besparelser, der ligger i det her. Så det der med, at du øger lønforholdene for en fast læge i Grønland, kan du sagtens hente ved de besparelser, du har ved alle de omkostninger, du har ved at have den der lægevikarordning. Sten Lynge, den vil jeg lige bringe over til dig. Du står jo som underskriver på sundhedsstrategien, som tidligere naalakkersuisoq for sundhed. I den strategi der står der også, at sundhedsvæsenet skal fungere inden for de økonomiske rammer, vel at mærke, som man har i dag. Nu hører vi godt nok, at man i fremtiden måske kan spare penge på vikarer, men umiddelbart, når man giver flere penge til nogle fagbruger, så koster det nogle penge. Hvad siger du til det her? Ja, må jeg ikke lige først starte med at sige, at helt tilbage i 2010, der var der en rapport, der klart og tydeligt sagde, at sundhedsområdet fremadrettet vil mangle 20-30 millioner om året. Det vil sige, det var en udgiftsstigning for hvert år på 20-30 millioner, og det handler om politisk vilje. I forhold til lønninger, der har man fra Inatsisartuts side negligeret området, fordi hvis du kigger på det overenskomster, der nu engang er indgået her i december sidste år, der er gabet mellem lægelønnen eller sundhedspersonale heroppe og i forhold til andre nordiske lande, den bliver større og større for hvert år, der går. Købekraften for de lønninger, man giver, den bliver mindre, fordi der sker inflation samtidig. Så når det er sagt, så er det vigtigt, at man kigger på den viden, man allerede har. Det er ikke nok med, at vi skal sætte os ned omkring et bord i dag. Vi har den viden. Det handler om politisk vilje, og området, sundhedsvæsenet og sundhedsområdet har altid stået som en af de vigtigste punkter for partiet. Og derfor har vi også kæmpet hvert år om, at man skal forholde sig realistisk til den rapport fra 2010, der siger, for hvert år, der går, der mangler sundhedsvæsenet 20-30 millioner. Og det er det,
Vi skal forholde os til at erkende, at sådan forholder det sig. Men hvornår ser vi så et forslag fra Edasut om, hvordan pengene skal findes, og der skal gives flere penge til lærerne? Det vi gør, det er, at for hver finanslovsforhandlinger, der bringer vi det her op i spil og siger, at vi skal kigge på den her rapport, fordi udfordringerne bliver ikke mindre, det bliver større for hvert år, vi ikke gør noget. Men samtidig så skal det også siges, at mens vi havde regeringsmagten, der indgik vi samarbejdsaftaler med vestnordiske lande omkring ressourcer, bedre anvendelse af ressourcer personalmæssigt, sådan så at der kan ske rotationsordninger, samtidig med at der bliver indgået en aftale med Island omkring behandling af grønlandske patienter, som ikke nødvendigvis skal til Danmark for at blive behandlet. Det er sådan nogle ting, vi bliver nødt til at have nogle løsninger, der er mere komplekse end lige netop løn, men den spiller en væsentlig rolle i den her. Men Enike Kielsen fra Siumut, Edasut er jo tydeligvis ikke kommet igennem med de her ting. Er det Siumut, som blokerer for, at de her forslag, som Sten Lynge han lægger frem her, at det kommer på bordet? Jeg vil ikke se, at vi har blokeret nogen form for forslag for andre partier. Vi er et demokratisk land, og som Siumut også har værdier på, vi vil ikke blokere nogen form for sådan nogle. Men jeg vil gerne tyde på, at fra Siumuts side har vi sat til det længere sigt, at vi gerne vil opnå nogle lærere, som taler engelsk, som også kan arbejde her hjemme i Grønland. De synes, det er en relevant emne at stille op i. Det er jo ikke lige til overmorgen, men en fremtidig udkig tror vi på, at det er en realistisk at snakke om det, som andre har også sagt. Lad os lige sætte den over til dig, Nikolaj Hardenberg Larsen. Du har arbejdet i sundhedsvæsenet i nogle år efterhånden. Kan du sige noget om erfaringerne? Kan man gøre sådan, at omstille sundhedsvæsenet, så det bedre fungerer på engelsk, og hvad er jeres erfaringer inden for området? Det vil være en meget lang udsigt i Lægeforeningens øjne, som vil kræve et generelt uddannelsesniveau i hele befolkningen, som løftes. Vores allervigtigste redskab i vores lægegerning, det er vores kommunikation. Og som det er nu allerede med dansk og grønlandsk, og skulle jonglere mellem de, både sprogligt og kulturelt, jamen det giver nogle udfordringer. Og hvis du skal have flere led ind i det, om det skal være nogen, der er engelsktalende eller spansktalende, og skal komme ind og fungere her, det vil give så store udfordringer, så det er ikke noget, man ser som nogen nem løsning, eller nogen umiddelbar løsning. Per Rosing Petersen, vi hørte tidligere, at det handler om at ansætte hele lægens familie. Kan du give et bud på, hvordan at man kan gøre det lettere for personerne? Vi har brug for dem. De skal have en plads i daginstitutionen osv. Kan du give et bud på, hvordan man kunne forbedre de vilkår? Altså, vi taler jo ikke om flere hundrede mennesker. Vi taler om, udover dem, der allerede er fastsat nu, måske 20-30 personer, vi taler om. Ikke? Der måske har, nogen måske har en mand eller en hustru, som også er læge. Så vi taler formentlig om 20-30 stillinger, som skal besættes andre steder i samfundet, og måske nogle børnehavepladser, et par ekstra i hver by måske. Altså det er ikke noget, der står bunden af budgetterne, så det er ikke noget, som jeg mener umiddelbart er en kæmpe hindring og en kæmpe udfordring. Det er nogle ting, der skal klares. Altså, de primære i det her, det er jo patientens ve og vel. Det er helbred, vi taler om. Og hvis det er sådan, jeg synes, sådan nogle, hvis det er sådan, det er nogle hindringer, som skal diskuteres, skal afklares, så synes jeg, at vi skal sætte os ned og tale med Lægeforeningen og Sygeplejerforeningen, og så få det her løst på en ordentlig måde, så vi kan komme videre og få løst det der hængeparti, vi har haft i flere årtier efterhånden. Gathe Fonté. Altså, jeg vil lige gerne sige, at det Sten her siger med økonomisk situation, det er meget rigtigt, fordi hvert år man starter med at skulle finde
20 millioner. Man startede 1. januar og skulle til at finde besparelser til resten af året, fordi man ikke har fået flere penge fra finansloven. Den rapport fortæller nemlig, at sundhedsvæsenet har brug for ekstra penge, fordi selvom man har sagt, at man kan effektivisere for 70 millioner dengang, men det betyder jo ikke, at man får ekstra penge ved det. Man kan godt effektivisere, men alligevel mangler sundhedsvæsenet de ekstra penge. Og det fik de jo ikke under finansloven. I finansloven, der blev det bare for eksempel elektronisk patientjournal, som er så vigtigt. De skulle have haft ekstra nye penge til sundhedsvæsenet. I stedet for, at de fik ekstra penge til sundhedsvæsenet, til ekstra patientjournalen, så bliver der jongleret mellem hovedkontorerne, hvor man flytter rundt på, hvor man tager penge fra andre kontorer inden for sundhedsvæsenet. Og det er jo sådan, man går der og mangler til fornyelser og til forbedringer, mangler man penge hele tiden. Og det skal man være klar over, hver gang man skal godkende finanslov. Tilly Martinussen, der jongleres rundt med pengene. Sundhedsvæsenet har simpelthen brug for flere midler. Hvad siger du til det? Men jeg siger, så skal vi jo også kigge i vores egen barm, fordi det er jo også Inatsisartut, der fremsætter en hel masse udgiftskrævende forslag på de her samlinger her. Og noget så vigtigt som vores sundhedsvæsen skal have tilført flere penge. Vi er også nødt til at kigge på at effektivisere. Men jeg tror også meget af det, noget af det jeg hørte her tidligere, da vi var backstage, det var blandt andet også, at jeg kunne forstå noget nyere udstyr på nogle områder måske også ville kunne hjælpe. Og også vores befolkning kan også være med til at støtte op omkring den her rekrutteringsproblematik, fordi der findes læger, både nyuddannede under uddannelse og nogen, som er færdiguddannede, som ville synes, det var interessant at bo i Grønland. Hvis vi har en befolkning, som så også tager varmt imod dem, uanset om det er i en bygd, eller om det er nogle af de større byer, og integrerer dem, hjælper os med at integrere dem i samfundet, så får vi et bedre sammenhængende sundhedssystem. Samtidig med det, så vil jeg også sige på nogle af de områder, hvor vi kan udnytte bedre nu vores kompetencer, det er for eksempel, at vi får nogle elektroniske systemer, som vi kan sammenkøre. Vi kan bruge Bibaluk for eksempel, som er blevet oprettet nu i højere grad, og så er vi også nødt til at være meget påpasselige med, hvor mange patienter vi er nødt til at evakuere og sende til udlandet. Og som der var nogen her tidligere, der sagde, jamen så er vi jo nødt til at sikre, at vi også har noget fast personale. Ofte så er det jo socioassistenterne og sygeplejerskerne, som er det faste personale, så dem skal vi altså også passe på. Jeg hørte tidligere, der var en stressproblematik, og det er jo noget, hvor jeg tænker supervision, bedre fritidsforhold, færre arbejdstimer og et mere fleksibelt system, der er indrettet anderledes, måske vil kunne hjælpe noget på, indtil vi på længere sigt får uddannet flere af vores egne inden for de her fag her. Vi er nødt til at erkende, at vi altid vil skulle bruge tilkaldt arbejdskraft på det her område her, og vi er simpelthen nødt til at passe på vores personale heroppe. Hvad siger du, Sten Lyng? Jamen, jeg vil lige gerne præcisere, at dengang vi havde ansvaret og startede i 13, der var vi meget fokuseret på i forhold til økonomi. Og første gang i 8-9 år, der var der overskud i 2014. Det vil sige, at med det tiltag, vi havde iværksat, der kunne man spare sig frem til en masse gode ting. Det er at bruge midlerne ordentligt, men jeg synes, at det er vigtigt at være politisk opmærksom på den løndel, der er. Det kan du ikke tage fra den eksisterende bevillingsramme. Der bliver du nødt til politisk komme ind og sige, at vi bliver nødt til at afsætte nogle midler der. Men det er ikke kun der, problemet ligger. Basismodtageapparatet, det er skoler, det er børneinstitutioner, kvaliteten af dem, det skal være bedre end det er i dag. Fordi børnefamilier, der kommer herop, er tvunget til at bruge det her institutioner, mens en familie med teenager, der er på vej ud af folkeskolen, de bare kan tage et ophold i Danmark i gymnasiet og alt det her. Det er basisbehovene, vi skal have dækket, og det er der, at Desut altid har haft et stærk politik på området, hvor vi har sagt, at det er basis, vi skal have orden på. Alle de store creme-ting, det skal vi vente lidt med. Tak skal du have. En ting er skiftende personale på regionssygehusene, noget helt andet er, hvordan det står til ude i de mindre byer og i bygderne. Lad os lige høre, hvad formanden for Kanunupé siger til det. Vi vil også, der er nogle bygder, som desværre ikke kan bruge Bibaluk, fordi de nye ansatte, de
har behov for et dygtiggørelse for at kunne håndtere de der computere. Det er ligesom, at man kan udsætte et lægebesøg, fordi systemet den er ude i drift, eller at vedrørende, som arbejder i den lille konsultation i bygderne, ikke kan håndtere computeren, så det kan være ulempen. Enika Kielsen fra Siumut. Vi hører her, at det har nogle konkrete konsekvenser for bygdebeboerne, når personalet derude skiftes og ikke er uddannet til at bruge det udstyr, der skal sikre, at der er adgang til sundhedsvæsenet derude. Hvilke løsninger ser du i forhold til at skabe en mere lige adgang til sundhedsvæsenet? Først skal vi prøve at holde personalet. Sørg for, at det bliver i bygden, hvor de har et godt liv. Men vi skal også være bedre til at være sat nogle vilkår, som Sten kalder basisvilkår, ude i bygderne. Det bliver svært fra min side at sige, hvordan man personalet skal prøve at holdes der, hvor den er, med de basis, hvor de har brug for. Per Rosen-Petersen. Uanset om hvem der har siddet i koalitioner, hvem der har været med, men der kan søges op eller ej, altså status quo er, at vi er, altså der er bygderne i allerhøjeste grad dem, der er gidsel i det her spil. Jeg synes, den her brandsluk, altså vi er i gang med brandslukning. Vi laver ikke andet end brandslukning, og det er selvfølgelig ekstremt dyrt. Og for at komme ud af den her situation, hvor vi kan begynde at tale om forebyggelse, så bliver vi nødt til at tænke os ud af boksen. Og det er det, vi mangler her. Vi bliver nødt til at gøre noget. Altså det der vikarordninger, vi har, er ekstremt dyrt. Det er ikke kun økonomi, vi taler om. Det er vidensakkumulering og erfaringsakkumulering. Det forsvinder hver eneste gang. Hver tredje uge, når der kommer en ny vikar, så er det helt væk. Så skal vi starte fra scratch igen, og det er uholdbart. Og udover, altså det koster virkelig mange penge. Jeg tror, at omkostningerne er ekstremt høje, dobbelt så høje, måske 2,5 gange højere, end hvad en fastlæge koster. Så det med, at hvis det er sådan, at man sætter lønnen højere op for den faste læge, eksempelvis 20%, det kan være andre procentsatser, vi taler om, men i hvert fald sådan, så det er mærkbart, så er jeg helt sikker på, at du kan hente de omkostninger, du har brugt på vikarstillinger, og på den måde lave en neutral omkostning, på det, eller måske endda spare på det, fordi du kommer til at bruge mindre penge på vikarer. Her skal vi lige have Nikolaj Hardenberg Larsen på banen. Vi hørte tidligere, at det handler også om skolerne, det handler om fritidsmulighederne, det handler om den hele familie. Er det overhovedet realistisk at trække lærerne ud til de mindre steder efter din mening og fast bo der? Det bliver nok en stor udfordring. Altså, læger i dag er forholdsvis moderne mennesker, som har en palette af behov, de gerne vil have stillet, og de vil også gerne have adgang til det moderne livs bekvemmeligheder. Og for mange af dem kunne det måske være interessant at komme ud i perioder eller i overgange, og der kunne man måske finde nogle ordninger, hvor man kunne komme ud og løse en opgave kortvarigt for at komme tilbage. Den eksisterer sådan set allerede på lægeklinikken, ved at vi bruger noget af vores personale til at dække den manglende lægebemanding i Bamiyut for eksempel. Men det er en udfordring. Jeg vil også sige, at jeg synes, det er positivt at høre den velvillighed, der er her til at investere i sundhedsvæsenets fremtid, og jeg håber, at den politiske bevidsthed og hukommelse, den hænger ved. Agathe Fontaine. Når vi snakker om bygderne, så er det meget vigtigt, at bygdepersonale de får den uddannelse. Vi fik startet selve uddannelsen til bygdepersonale i vores tid, da den var ellers lukket. Og det er meget vigtigt, og det er også inden for den uddannelse, der skal de jo også lære at betjene Bibaluk. Det er heller ikke alene dem, der skal betjene det, er så også en modtager, være til stede, en læge, der skal kunne betjene Bibaluk. Altså den evaluering, der har været med Bibaluk, den fortæller i hvert fald, at bygderne, når de fungerer, så er det rigtig klar for dem.
Men det er jo forskellige ting, der skal være i orden, for at at lægen skal være klar til at modtage. Den tid, det også bruger, skal også dækkes på en anden måde. Men vi er nødt til at erkende, at Bibaluk det er en rigtig godt apparat at bruge her i Grønland. Altså for eksempel Nord-Norge, det bruger det meget flittigt. Og vi er nødt til at bruge det, også på grund af mangel på specialister, mangel på almindelæger. Så det er fremtiden, så vi er nødt til at udvikle, og så komme ud af de problematikker, der er med hensyn til, som vises fra evaluering af, hvordan man bruger det. Tilly Martinussen, kan teknikken løse problemerne her? Nej, det kan det ikke, og det kan det heller ikke i resten af verden, men det kan afhjælpe rigtig, rigtig mange af de lavpraktiske problemer, vi har. Og når vi ikke har flere penge, end vi har, og vi er nødt til at sætte nogle lønninger op, formentlig på sigt, som en del af incitamentet, så er vi også nødt til at sikre os, at når vi rekrutterer mennesker i udlandet, læger, sygeplejersker, at det er de rigtige folk, vi får herop. Vi er nødt til at sikre fra politisk hold og fra ansættelsesmyndigheden af, at de får et ordentligt introduktionsforløb, og at vi matcher folk, som kunne tænke sig at være lidt pionerer og arbejde på en helt anderledes måde. Fordi man glemmer også ofte at fortælle, at man får nogle helt andre handlemuligheder som læge heroppe, og du lærer enormt meget ved at arbejde i befolkningen heroppe. Og så tror jeg altså også, at det er på tide efterhånden, at vi ryster posen. Vi har, som Sten og Agathe har sagt, allerede haft mange rapporter og kommissorier. Nu tror jeg, det er på tide, at vi nedsætter en arbejdsgruppe, dels med fagfolk og dels fra politisk hold, til at se, hvad for nogle områder kan vi løse på kortere sigt. Kan vi nytænke i forhold til at ansætte noget personale, der skal hjælpe med det elektroniske for eksempel, med journalisering. De lavpraktiske ting, hørte jeg, fyldte enormt meget. De der forhindringer, som vi kan rydde af vejen uden brug af specialiseret personale, det skal vi jo selvfølgelig gøre alt, hvad vi overhovedet kan. Tak. Sten Lynge, en kort replik. Ja, jeg vil bare gerne sige, at det der lavpraktiske, som det bliver kaldt for, det er meget vigtigt for vores sundhedsvæsen, fordi der skal være en løbende uddannelse af folk, der har med det at gøre i bygderne. Der sker urbanisering, det vil sige, folk, når de bliver uddannet, så flytter det til byen. Og det er en erkendelse, vi skal igennem, og så forholde os til den ved at sige, at vi skal organisere uddannelserne bedre, men det her problem kan Grønland alene ikke løse. Vi skal samarbejde med nordiske lande omkring det her, for at få en rotationsorden, der gør, at det er interessant som læge at komme lidt rundt og uddanne sig den vej også. Det blev det sidste ord i aften. Tusind tak til gæsterne. Rulap er slut i denne omgang. Programmet er tilbage torsdag den 28. april på gensyn.